Jeg snakkede meget med en konsulent, som sad inde selv på det her tidspunkt. Udover det, så var jeg i et fængsel og besøgte folk, der sad inde, og snakkede med dem meget omkring fysikken, mentaliteten, hvordan det er at have siddet så mange år inde i en ung alder. Jeg havde et samarbejde med en forhåndværende fængselsbetjent, som viste mig, hvordan jeg skulle bruge de der rekvisitter, jeg har. Altså, jeg skal låse døre op, jeg har mit knippel. Jeg kan også vide, hvornår man bruger de forskellige ting. For mig var det bare enormt vigtigt, at det sad lige i skabet. Så det var sådan noget, det var virkelig sådan noget helt bare træne. I forhold til det der med at have nøglerne, for det kan jeg huske, at det fyldte os meget omkring det der med larmen. At det, det, der var noget med, når de... Når de clearede, som sådan, så vidste man, at der kom en fængselsbetjent altså, og sådan noget. I det her bælte var der simpelthen så mange detaljer, som var enormt interessant. Netop det der med, at de tavlige fængselsbetjente, som vil forstyrre fangerne søvn, så kom de forbi, så sagde det bare klang. Ikke? Altså, ja. Tænk på at være en voksen mand og ikke om at åbne døren selv.